verden står over for nogle gigantiske udfordringer. Klimaforandringer. Og jo, det kommer også dig ved. I hvert fald, hvis du er typen, der godt kan lide at få sex. Nu sidder du måske og tænker, hvad er det med hinanden at gøre? Prøv at høre, der er pisse varmt. Man kan gå på stranden hele året. Folk begynder at tage tøjet af. Jeg skal da have så meget tur, når vi får gjort kål på den indlandsis. Men det er jo ikke sådan, det hænger sammen. Det er jo sådan, at det ikke kun er de lækre mennesker, der begynder at tage tøjet af. Det er jo også mennesker som, eller måske ikke mennesker, men typer, som der pludselig render rundt på gader og stræder og flasher både diller og piskas. Skal vi ikke bare stille og roligt blive enige om, at når alle mennesker begynder at tage tøjet af, jamen så daler sexlysten. Tror du stadigvæk ikke på det? Jamen så er det jo fordi, du simpelthen ikke kender de videnskabelige fakta. Jeg vil gerne bevise en gang for alle, at hvis indlandsisen den smelter, så er der ikke noget sex til nogen af os. Hej, må jeg lige forstyrre jer et øjeblik? Hvad vil være mest sexet? Alger eller is? Is, kunne lade komme lidt fart over feltet. Is. Is. Ice. Ej, det må være is. Is. Ice. Okay, videnskabeligt bevist. Ingen is, ikke noget spicy sexliv. Næste påstand, jeg gerne vil undersøge, den handler om, at at smeltet is, det bliver til vand. Det er ikke det, der er påstanden, så langt tror jeg trods alt, du er med. Hvis der kun er vand, jamen så er der ikke nogen landlevende dyr tilbage. Det er altså ret fælt for ens scorechancer. Hvad tror du så vil hjælpe dig mest? Tror du, det vil hjælpe dig mest at have den her søde isbjørn med, eller at have den her gobbel med? Den første. Den første? Den søde isbjørn? Ja. Cute iceberg. Ej, det må være isbjørnen. Ej, jeg tror, jeg tager den søde lille isbjørn. Heldigvis så er der jo stadigvæk noget, vi kan gøre. Vi kan stadigvæk nå at ændre på det. Spørgsmålet er så bare, om det kan betale sig. Kan det betale sig for dig at gøre noget for miljøet? Den næste påstand, den handler om, at folk vil faktisk hellere knalde med en, som er miljøbevidst, end en, som ikke er det. Så hvem vil du helst knalde? Den her Hollywood-stjerne, som kører en Prius, eller den her Hollywood-stjerne, som kører en Hummer? Jeg tror, jeg tager den første. Det er simpelthen Orlando Bloom. Prius. Ja, Prius. Ham der, ja. Hvem synes du er mest sexet? Den her Hollywood-stjerne, der kører en Prius, eller den her Hollywood-stjerne, der kører en Hummer? Jeg synes, den første. Ingen is. Ingen. Pool. Så lad være med at spørge, hvad indlandsisen kan gøre for dig. Spørg, hvad du vil gøre for at få en gigantisk tur i kødkarusellen. Øg dine chancer for at skure. Læs mere om den potentielle klimafremtid på Global Virdings hjemmeside.